Hvad har Ole gang i dag? Det er i hvert fald nemt og smager lækkert. I dag skal vi prøve at lave nogle rugklapper for noget sådan her ind i børnenes madpakker. Og vi har tænkt os, at vi skal prøve at lave dem som en sandwichbolle. Ja. Vi prøver. Ja. Så kan man dele den og lægge lækkert pålæg eller salat imellem. Ja. Vi har lavet en dej i går, som vi har sat i køleskabet i nat. Det har vi. Og Ole han river lige en gulerod på vores smarte rivejern, og så skal der nogle solsikkekerner i. Og hvad har du derovre? Her har vi chiafrø, som jeg synes personligt smager fantastisk. Som I ser, så er dejen vældig blød, så vi tager en sprøjtepose i dag og sprøjter det ud i formen af. Har vi sådan nogle indgangs. Det bliver der. Det bliver perfekt. Det passer perfekt. Det ser ud til, at det bliver helt perfekt, ja. Så lader vi dem lige stå et kvarters tid, så det får lidt mere rumstemperatur. Og så skal det i ovnen. 20-25 minutter, 180 grader varmluft. Prøv at vende den om, så man kan se. Har du lyst til at få sådan en her med i din madkasse, Ole? Hvad med dig? Det kan du tro. Det vil jo være lækkert. Nu er det jo en voksen arbejdsplads, og der er ikke lige nogen børn til stede. Mega sund madpakke. Jeg skulle ikke tisse. Jeg har fået fuldstændig chokolade. Det smager fantastisk.